Det er blevet tid til at besøge Jyllands fedeste hiphop- og graffitifest. I år brager Råværket for 9. gang porten op og kalder alle kunstelskere og hiphopfans til endnu en ordentlig omgang undergrundskultur anno 2022. Titlen på arrangementet er Calling Get Down, og det inkluderer sprød musik, fad på køl og endnu en gang duften af frisk maling. Her kan man møde et topmotiveret hold af musikere og malere fra hele landet. Det er jo Graffiti Get Down, som endelig er tilbage for fuld udblæsning igen, som vi har savnet nogle år nu. Så nu er der jo fyldt op med malere, 30 dejlige malere og 7-8-9 forskellige hiphop optrædener i løbet af dagen også. Og gode DJ's, der sørger for en god stemning hele dagen. Og så har vi en lille burgerbod herovre, så man kan få noget godt at spise og noget at drikke. Og så håber vi, at folk gider at komme og kigge og være med til at have en hyggelig dag egentlig. Så det er sådan set det, der går ud på. Og den musik, man kan høre her i dag, har du nogle navne på de, der kommer og spiller? Ja, der er mange forskellige. Der, altså, vi har vores eget syndikeret her fra Kolding af, som er NBC og tjener nogle andre folk. Og så har vi Monte Carlo, der kommer forbi sammen med en DJ, og vi har Illusionisten, der kommer forbi, og Solo Solito og Matteo. Og så bliver der lige svaret skyldig på det sidste, men nogle flere gode nogen. Jeg er ikke på musikdelen i år, men jeg glæder mig helt som lille barn selv til at høre det hele. Så en masse god hiphop, og ved jeg, en masse forskelligt hiphop også, så man kan få lidt af hvert for alle. Og imens der er noget godt til ørerne, så er der også noget godt for øjnene, nemlig noget graffiti. Det er der. Vi har jo været så heldige, at vi igen bliver overrendt af alle mulige graffitimalere, der gerne vil komme ud og male for os til det her event. Og det er jo alt fra dem, der har været med helt tilbage fra 83, da graffitien kom til Danmark, til helt nye opstartede malere, der maler nu. Så vi har jo en 30-40 års folk med der, og det ene og den. Og det er alle mulige stilarter, der er lidt streetarter, der er lidt helt almindelig graffiti, og der er lidt af hver, der nogle folk, der hernede bag mig, der står og eksperimenterer med noget abstrakt graffiti sådan for første gang i år på en hel væg. Så vi prøver sådan at præsentere lidt af hvert inden for graffiti-verdenen. Både det gode og det dårlige, og det er midt imellem. Så der er lidt for alle at kigge på. Hvor mange er der med her? Malere? Vi har 30 malere, der kommer og maler i dag. 31 faktisk, fordi der er to, der maler sammen. Ja, 31 malere har vi i år. Vi plejer at have flere, men der er lige lavet lidt omrokeringer på vægge, så vi er endt på de der 30 stykker i år. Ja. Og hvordan er det til sådan en festival? Ja, jeg synes, det skifter lidt lige nu. Vi synes, det blæser lige lovligt meget, men ellers så er det faktisk ret godt, for det kan godt blive for varmt at stå i gården der og male, fordi der er malere, hvis solen den bare bager ned. Det har vi prøvet nogle år, så er det hårdt, men altså, vinden må da godt lige lægge sig en lille smule. Det må den da gerne, men ellers så er vi sgu egentlig vist meget godt tilfredse, tror jeg ikke, vi skal klage over, når vi nu endelig kan være i gang igen. Så det er bare dejligt. Der bliver lavet en masse flot kunst på væggene i denne weekend. Det er alverdens graffitimaler, der er til stede ude på Råværket, som ligger i udkanten af Kolding, og ganske flot ser det også ud.